Godmorgen folkens, og velkommen til en hverdagsvlog, vlog, et eller andet, I don't know, vlog. Dag er det lørdag, jeg skal ikke noget i dag. Jeg er lige stået op, og jeg skal ud og slappe af. Jeg ved ikke, hvad den her vlog kommer til at hedde. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave i dag. Men det er det, jeg håber på, jeg kan finde ud af, mens jeg sidder, mens jeg er i gang med at vlogge. Men det er lørdag. Klokken er lige 20:10. Jeg står op, fordi jeg er vant til at stå op tidligt, så... Jeg vil bare gerne sige velkommen til den her vlog. Jeg håber selvfølgelig godt, I kommer til at kunne lide den. Og hvis I kan, så skal du like og... Ja, yeah, you know the drill. Vi kan bare se, hvad dagen bringer i dag. Det synes jeg, vi skal. Så blev det sgu lige 4 timer senere. Jeg har ikke lavet en skid. Eller jo, jeg har set Formel 1. Og... Men jeg tænkte på en ting, fordi at det er sådan fucking virkelig rodet ind på mit værelse, som man kan se. Sådan ekstremt rodet. Så jeg tænkte, jeg skal rode op. Så det har jeg tænkt mig at gøre nu. Så kan man sgu da næsten lige gå ned på hook her og lige... tage en bajer frem. Fordi når det er lørdag, og det er okay vejr, tror jeg, så skal der en bajer til. Man skal rode op, så skål. Det var god. Jeg har ryddet op, eller nogenlunde ryddet op. Jeg tænker, det er jo ikke særlig ryddet. Men det er fordi simpelthen, at jeg har fået den smarte idé, at jeg skal til at arbejde ind på mit værelse. Eller arbejde, jeg skal rykke rundt og finde den bedst mulige måde at sætte tingene op på. Jeg har den tanke, at jeg skal rykke rundt, og lige nu har jeg nogle små idéer med nogle mål. Jeg ved, jeg kender allerede nogle mål på tingene. Sådan så jeg kan se, hvad der passer bedst og sådan noget. Men jeg er sådan nogenlunde færdig. Nu skal jeg ned. Jeg har pengene med. Og jeg skal ned og... Lige ned der, hvor jeg bor, der er sådan noget live musik lige nu. Så jeg tænker, jeg skal lige ned. Måske have en øl. Måske lige mødes med en kammerat eller to. Så jeg også bare lige chill dernede. Lige få afkoblet alt min energi og det hele der. Det er der bare ting, man kan gøre. Nu. Jeg skulle lige drukke et par bajer og bare drukke et par bajer og slappe af til det der gode musik. Og nu, det ved jeg sgu ikke, hvad jeg skal lave. Jeg tænker på, at jeg skal til at slappe af, chille lidt. Jeg tænker på senere i aften med at rykke rundt eller sådan noget. Jeg vil først lige finde ud af, hvordan det kommer til at se ud jo. Det ved jeg jo ikke noget om. Men nu vil jeg bare lige ligge og
Eller ikke, jeg vil sidde og slappe lidt af, se nogle videoer eller noget andet. Det ved ærligt ikke, hvad jeg selv vil, men det finder jeg vel ud af. Okay, folkens, så var det klokken sådan lidt over næsten 8 nu. Og jeg sidder lige og spiser noget aftensmad og ser noget video. Fordi at det er fra Anna. Men jeg skal bare sidde og spise, jeg skal bare sidde og se videoer, og så skal jeg nok bare slappe af og måske drikke et par øl og mere, måske i aften, I don't know. Det finder jeg ud af, men ja, det er det eneste, jeg kan sige. Så vi ses i næste klip, som er om sekund, når jeg sætter hånden foran, så yes. Okay, folkens, update. Det er søndag. Jeg lader mig til at sove i går. Så, men jeg optager også bare den her søndag her, så jeg kan se, hvad fanden jeg skal lave. Lige nu er jeg faktisk ved at lave pizza, fordi jeg er pisse sulten. Men der ruder jeg allerede igen, og det er faktisk helt utroligt, hvordan jeg kan rode så hurtigt. Fordi jeg rodede op i går, men umiddelbart, så ruder jeg af helvede til. Som I nok kan se, så så jeg lige lidt Formel 1 her. Klokken 9 i morges. Jeg var lige vågnet, og så gik jeg bare op og så med det samme. Så. Og nu venter jeg bare på, at min pizza den bliver færdig, så jeg virkelig kan prøve, fordi jeg er virkelig, virkelig, virkelig sulten lige nu. Skål. Tak. Hvad fanden er det, Patrick? Kigger lige nu på Instagram. Drikker bajer. Og det. Og bajer. Fuldt ud. Og bajer. Så diskuterer man. Han diskuterer åbenbart, siger min bror. I don't know. Eller han diskuterer. Jeg er bare, jeg har bare. To par medløber. Jeg er bare medløber, men jeg drikker bare øl. Sådan. Han valgte lige at komme forbi, eller han spurgte om han var kommet forbi, så tænker jeg, godt lige presse ham ind. Jeg havde godt været her travlplaner i dag, men godt lige presse mig ind. Lige presse mig ind i en times tid. 2, 3, 4, 12, 24, 48 timer. Ja. Så yeah. Ud og køre. Yeah. Det er også meget dejligt, at man får bare lift her. Sådan er det. Personlig taxa. Altså, jeg kører. Jeg kører ikke. Jeg er ikke gammel nok til det. Ikke nu. Det kommer. Det kommer. Jeg bliver snart gammel nok. Det er ikke lang tid. Næh, hvad måned er vi nu? Oktober. 2 måneder til, jeg kan tage det. Ja, faktisk. Hvem skruer på telefonen? Skal jeg smule? Vi ses, hvis du er. Du er hyggelig. Det er hyggeligt lige at snakke med dig. Jo tak. Hej det hele. God køretur. Så er jeg hjemme igen. Jeg er lige ude og rulle med min bror. Og undskyld for rumklang, men det er fordi jeg står på vejret. Altså. Helt seriøst, folk skal seriøst stoppe med at tage selfies med et spejlreflekskamera. Fordi det er bare, nej, no go, no go. Hvad hedder det, hvad skal vi have til aftensmad i dag? Ingenting, okay. Det var ikke meget. Nej, men det er sgu noget billigere. Nej. Skal jeg have noget at spise, ellers dør jeg. Ja, så hvad? Så dør jeg. Ah, ikke fordi man lige hopper en enkelt lidt for meget tid over. Jo, jeg gør. Så kommer jeg lige op i stuen. Prøv at se, hvad min far har til mig. Det ser jeg fandme ikke nice til. Tafelchips. Jesu. Lige nu er jeg i gang med at lige at tjekke noget YouTube. I gang med at downloade musik på den her computer her. Fordi, som sagt, jeg har det ikke på min anden mere, desværre. Så jeg skal lige finde alle de sange, jeg kan huske, jeg har brugt. Og jeg venter bare på, at vi får at vide, hvad vi skal spise, fordi jeg er sådan ved at være sådan rimelig godt sulten. Fordi at jeg er hele tiden sulten. Det er nok derfor, jeg er sulten. Undskyld, hvis jeg ikke er helt i fokus, men det er fordi, jeg står med min aftensmad i dag. Det er pizza for 4. eller 5. gang i den her uge, tror jeg. Og jeg er rimelig drivet ud, og jeg har en kat på. Jeg tror bare, jeg skal til at prøve min pizza og lede watch some YouTube. Fordi det elsker vi jo. Så er der kraftedeme pizza og videos og mest pizza. Jeg kan også godt mærke, at jeg har drukket sådan i går nat aften,
i dag nat. Yes. Fordi da jeg tog den der øl med min bror, der vågnede jeg lige pludselig op, så kunne jeg godt mærke, at jeg har fået en reparationsbajer. Men pizzaen smager meget godt. Meget simpel pizza. Jeg kan også lukke af et eller andet specielt i dag. Det var stille og roligt. Simpel pizza. Så folkens, så blev klokken 10, og jeg vil sætte mig til at redigere den her video, fordi jeg skal møde sent hver mandag. Så jeg kan godt lige bruge lidt tid på at redigere og slappe af og den slags. Så. Men jeg vil bare gerne sige tak, fordi I gad at se med på den her en weekend med Kevin 2, tror jeg det hedder så. Det har været okay sjovt at lave. Jeg har lavet sådan ikke så meget, heller ikke for lidt. Så det er okay. Hvis I kunne lide videoen, så husk at smide et like. Og eventuelt, hvis I vil se mere til mig, så smid et tab. Og så hvis I har spørgsmål eller noget, I gerne vil have, jeg skal lave, så bare skriv dem lige ned i kommentarfeltet. Så skal vi nok kigge på dem. Og så må jeg ellers have en fantastisk god dag. Tak fordi I gad til med det, folkens. Hej.